Pas nu på, ikke? Ja, vi skal jo klappe. Riva! Prøv at se, hvor seje de er. Ej, Mads, det er for farligt. Det er bare så. Skal vi klappe den der, Tom? Sej nok. Så er det min. Nej, nu er de ikke færdige nu. Way! Way! Flot! Så kommer Kasper. Way! Riva! Han kommer op og står igen. Woohoo! Way! Seje drenge dernede, hva'? Se det. Woohoo! Flot! Så er det min slå. Se, sjovt, vi lige var færdige, ja. Det er jeg. Way! Se der. Flot. Flot! Nu er det min. Ja, når Joe er færdig, så er din tur. Så skal du også klappe dig af, ikke? Fordi du laver nogle gode ting. Hey! Så er det min tur. Så slutter de af sammen, tror jeg. Så er det min tur. Ja, du skal også med til show. Sej show! Så er det min tur. Prøv lige vent, vi skal lige være færdige med show. Pas det på hinanden. Pas nu på! Hey, det er så voldsomt.